Ja, hej, det er Rasmus her. Jeg er hjemme med min kammerat Mikkel, og så skal vi spille GTA 5. Hvis vi starter. I cannot come to the phone right now. Call back. Og nu dør han så. Eller slår sig. Og når han bil. Jeg slår sig. Det er min egen. Nå, sin egen bil. Og kører i. Og kører i andre biler. Efter lidt. Og skal vi lige klare en mission? Tror jeg nok lige skal. Rasmus, du må gerne sætte dig lidt tættere på. Og så kan du bedre holde den. Det er ikke noget. Den gider jeg bare ikke til hende. What's up? Are you joking? You ruined my life. I did? I thought I'd already ruined your life. Remember after that boat thing? Take this seriously. Do you know how bad I wanted that? Fame or shame is like an amazing opportunity. You're such a fucking fuck. You really are. You'll get over it. You'll see. I did you a favor. Never. I hate you. Oh my god. Så jeg tror nok lige, vi skal have den der bil. Og nu nakker Mikkel en bil og kører væk i den. Hvor lang tid kan du blive med det der? Så lang tid jeg vil. Så skal vi bare gøre det i 4 minutter. Ja. Hvad står K egentlig for? Ej, fuck, så kører jeg krafterne for Ved du det, Mikkel? Hvad? Hvad står K egentlig for? K? Ja. Hvad mener du? Hvorhen? Jeg kan se igennem den. Jeg kan køre imens. Nice. Du ved, jeg kan sige, at du spiller. Altså, Nå, jeg har været deroppe, så kører vi bare, sgu bare lige den her vej op. Okay, det kunne bilen så ikke trække. Jamen, det var næsten start bak. Ja, det tror jeg nok. Så gør vi. Det kunne den ikke. Der er sket ingenting. Jeg tror ikke, den kan køre deroppe. Det tror jeg ikke. Men den kan køre heroppe. Ja, det tror jeg. Det tror jeg faktisk mere på. Det var ikke min skyld. Ud! Ud! Du kan ikke gøre se en skid. Jeg kan ikke komme op ad en trappe. Fantastisk. Hvis vi klarer den her mission, så stopper jeg. Davey! Bare lige How you doing? 30 About as sekunder. good as can be expected, but the news is not good. I don't know what Okay, you're bare lige talking klare den about. her mission. I know you did that fucking jewelry job. Dave, Det var lidt. seriously, you're imagining things. Der var lige min sok der, All right. Ja, så kan vi sagtens spille med. Det tror jeg nok, vi kan. What we got? John Doe, Skip, Cornell,